Okay. Okay. Seriøst, hvem vil købe af den? Det er bare mit spørgsmål. Lort, nu bare de givet betale for, det tænker jeg bare lidt. Kan vi tilføje lige til vores Skype? Nej! Jo. Okay, Kevin. Okay, Kevin. På sit chatten måske. Hej. Hej, Mikkel Birk. Hvor gammel er I begge to? Han er 13, jeg er 12. Og jeg er 21. Okay. Ja. Jamen jeg gider ikke at betale 40 kroner. Virkelig, det. Må jeg på game mode? Det er altså... Nej, det er ikke mig, der er serveren, og jeg må ikke give game mode, ellers bliver jeg bandet. Det synes det er lidt surt. Okay. Bastian, ved du hvad der er lidt pyramidisk? Må jeg få noget iron her der så? Hvad? Må jeg få noget iron? Ja. Men I skal bare lade mig at sige noget til admin. Ja. Og helst, I må ikke smadre spawn. Nej, det skal vi nok lade være med. Jamen man kan jo ikke komme ud fra det. Nok et TP ud. Altså, Jamen, jeg er ude nu. Jeg er i gang med mig nu efter iron, det kan jeg bare ikke. Jamen, ved du hvad, Bastian, når man ikke kan finde ud af spawn, så tror jeg, jeg har bare lyst til at gå ud og dræbe mig selv med en bøtte ketchup. Ja, Kevin. Jamen altså, det er ikke min Bastian, det er ikke min. Men altså, det er altså hårdt. Jeg kender det, Kevin, jeg kender det godt. Synes du det er okay at gøre det? Nej. Hvorfor ikke? Det er sjovt. Ikke når det er min bedste ven, så er det ikke sjovt. Man skal bare sprøjte ketchup i øjet. Ja, det er næsten lige så sjovt som Mario Party 3. Jamen, hvad sagde du, Mikkel? Hvad var det du hed? Skal jeg lige se. Jeg hedder Bastian. Ja. Jamen, inden Minecraft. Og jeg hedder Tion. Ja. Jamen, altså, Bastian, du ved godt, du hedder Tion Pro i virkeligheden. Ja, nå. Det er jo min efternavn. Bastian Tion Pro. Ja, det vil ja, det er ligesom Littlewood, ikke Littlewood, ja. Chok, mand. Sorry, det der kan jeg også. Bastian, ikke noget zombies fly mod. Hvad har du Minecraft? Ja, jeg har Minecraft. Jeg har også Minecraft. Minecraft. Jeg har Minecraft. Nej, men det er sådan du fløj du ikke lige? Nej. Nå. Jeg læggede bare lidt. Jamen jeg kender det godt, der er sådan nogle mennesker, der ser folk som om de flyver. Jeg gør det også nogle gange i virkeligheden. Kevin? Ja. Kevin? Ja. Episk. Men det er rigtigt nok, nogle gange så ser jeg også vores lærer som Kevin, om de flyver. Ved du hvad jeg lige har fundet ud af? Du har fundet ud af, at du er et menneske, og der er faktisk noget, der hedder virkeligheden. Kevin? Ja. Hvorfor kan du høre mig? Hvad? Hallo, prøv at... jeg har lige sendt noget ind i chatten. Prøv at gemme det. Og så gå ind og... Men, hvad er det? nej, det er fordi, min mor siger, at jeg ikke må downloade sådan nogle ting fra internettet. Ja, men nu kommer du fra Skype, Kevin. Nej, men det er jo... Bastian, internettet, du ved, det er et meget bredt format, det er også Skype. Jeg ved det godt, Kevin. Ja, men Bastian, I say. Hallo, kan du ikke prøve at downloade det? Jo, jeg kan godt. Nej, Men du... hvad er det? Ej, jeg hørte godt din Det mor... er sådan noget, hvis man trykker V, altså du åbner ligesom Minecraft, det er ligesom Minecraft, men hvis man trykker V, så kan man flyve. Det må man ikke, det er hacket kode. Det siger min mor, man Altså, ikke må. Mikkel, prøv lige at gå op i spawn, Okay. og så teleport mig lige dertil. Men altså, det er bare problemet, man kan ikke flyve. Altså, man må ikke flyve, og det... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ej, men altså...
Det er ham der, owner Jeppe 5022. I må helst ikke sige noget til ham, at jeg har givet jer noget. I skal nok snart få det. Ej, men for ellers så kommer han med en brødkniv og dræber os, eller hvad? Det kender jeg godt. Skal jeg lige tilføje ham til samtalen? Nej, Hvorfor? jeg kan ikke lide owner. Jamen, han er helt vildt sød. Prøv lige at tilføje ham. Jamen han lyder Okay. altså, jeg kender folk, der hedder Jeppe, og jeg har haft meget dårlige experiences med ham. Det tror jeg ikke rigtig om noget creepy på sin Skype. Ja, Okay. jeg har bare fornemmelsen, at han lyder som sådan en... han lyder som en børnelokker, og min mor siger, at jeg ikke må snakke med børnelokker, kun hvis de er over 13. Eller Jeppe. Nå, okay. Jamen, du må ikke snakke med børn nok, og komme til over 13. Det er lige Hvor det, er jeg det godt. Helst ikke, hvis det er folk, der er over 22. Fordi så kan jeg godt se dig, så får jeg tæsk. Det er fordi, der hvor mig og Bastian bor, der er det tilladt med sådan noget... der er det stadig tilladt at slå børn. Ja, Det er det er Færøerne. pænt. Ja, det er pænt nederen egentlig. Ja. Det er også ret Bor I creepy. på Færøen? Nej, vi bor tæt på. Men vi har bare lært dansk. Vi bor ikke på Færøerne, Bastian. Vi bor i en Galaxy far away. Nå, det. Nej, vi gør ikke. Nej, men vi bor tættere på Mount Everest, end du gør, så du skal bare ikke sige noget om, hvor vi bor. For det må vi ikke sige for vores forældre. Mikkel, må jeg ikke snart få nogle ting? Jo, jeg typer lige ud. Nej, det kan jeg ikke. Hvad vil I have? Jeg vil have Iron. Bastian? Iron, Diamond, Flint og alt muligt sygt noget. Bastian, hvorfor er jeg i creative mode? What? Det er du ikke. Jeg har lige... Seriøst, Bastian, jeg har lige opdaget, at jeg er i creative mode. How creative? Ja! Så prøv at give mig noget Iron, Kevin. Hvor er du? Jeg seriøst, jeg kan bare spawn ting nu. Kevin, det her. Kevin, bag dig. What? Jeg lægger simpelthen så meget. Undskyld, det er fordi jeg spiller på min Mac. Mikkel, må jeg lige få noget? Ja. Jeg fik. Mine. Bastian, kast. Kast, Du Bastian. må få et, så har jeg 62. Det er fair. Jamen, jeg giver ham også lige noget. Jeg Ja. giver ham bare det samme. Nej, han må ikke få noget. Du Den skal er bruge ovenmod. kommandoen /give Kevina 1, 2, 3, 64, 400. Der er 400. Nej, Kevin, nej. hvad laver du? Så er nu fundet. Så, Bastian, så skal vi ud og dræbe nogle creepers. Altså, Vil I se mit hus? Ja, vi kan Ja, ja. godt se de to. Det er ikke helt færdigt nu. Okay. Jamen, det er også fordi, det er her, hvor vi bor, så er det også tilladt at sætte ild til andre folks huse i virkeligheden. Det er ret nederen. Altså, du ved det der, når man sidder og spiller Minecraft, og så begynder ens væg lige pludselig bare at brænde. Altså, det... Jeg kan godt sige dig, det er ikke sjovt. Kevin, kan du ikke huske, at mit hus det blev brændt ned sidste år? Jo, og du sad bare derinde og børstede tænder. Ej, men det var frygteligt, det... Kevin, jeg stod op og børste tænder. Ja, okay, men jeg sidder ned og børster tænder, for jeg er for doven til at stå op. Det ved jeg godt. Du vil ikke ud af spawn, du vil have gratis diamanter og kage. Eller? Nej. Følg mig. Jeg vil have kage og diamanter. Hallo, vil du ud af... Kevin, vil du ud af spawn? Hvem siger, jeg hedder Kevin? Ja. Jeg kunne lige så godt hedde Per. Eller Lars. Hallo, Eller... Hvor har I fundet den her IP hen? Var det ikke på Reddit? Jo. I har ikke set den inde på YouTube, eller? Nej, Nej. Hvad er YouTube? det ved jeg ikke. Kevin, nu har du fikset det. Kender I ikke YouTube? Nej. Hvad er det? Altså, Det er... Det er sådan noget... Prøv at skrive YouTube på Google. Altså, der kan man se alle mulige klip. Det er helt vildt fedt. Du kan se
alt det du leder efter. Også du kan downloade X-Ray, alt muligt. Var det IU? Hvordan staver man til det? Kan du ikke lige sende en link til mig? Det vil lade være med at spamme mig. Undskyld. Men det var fordi, hvad er... yeah. Jeg ved heller ikke, hvad YouTube er. Det var for mig. Hvad er det her? Jeg sidder og ser en eller anden... Hvad? Jeg har kun set en video med Justin Bieber. Ja, der er alle mulige. Du kan prøve at søge på et eller andet. Prøv at søge på Minecraft. MYCRAFT. Nej, Minecraft. Bare Minecraft. MOJN. Nej, ikke Moin. Ej, det er noget man siger i Jylland jo. Minecraft, ja, der kom den. Der kommer sådan en poppende ned. Skal jeg så bare klikke på den, eller trykke enter? Bare klik på den. Du kan søge alt muligt, og så kan du søge videoer om det og... Nej, hvor søger man? Ved de ikke, hvad YouTube er eller sådan noget? Nej. Ej, seriøst. Hvad er det? Sorry, jeg blev lidt så mute min mic. Eller hvad er det? Det er... Du kan søge på alle mulige videoer. Ej, det kender du godt, hvad er, ikke også? Det er ikke. Jeg har hørt om sådan noget Facebook, men jeg er ikke gammel nok til at være på det. Hvor mange år er du? 13. 13, så er du gammel nok. Jamen det siger min mor, jeg ikke er. Man skal være 18, siger hun. Men Halla Mikkel, hvor søger man på YouTube? Du søger op for oven. Mikkel, hvor har du mødt dem derhenne? De kom lige pludselig ind på serveren. Vi er ret gode til sådan noget computer. Ja, det kan jeg se. Jeg troede, I var sådan nogle, der uploadede videoer og sådan noget. Nej da. Kan man overhovedet det? Ja, du kan uploade. Du kan lave dine egne videoer derinde. Hvor meget koster det? Og hvad? At uploade videoer? Altså sådan, hvad er upload? Er det hvor man downloader, eller hvad er forskellen på upload og download? Ej, du pisser. Prøv. Jeppe, du forklarer. Seriøst? Du ved sgu da godt, hvad YouTube er, seriøst. Nej, det er min første computer, det her. Og hvor gammel er du? 13 siger jeg jo. Kan I høre? Altså, Nå, jamen, jeg kan ikke huske navnet. ja, men lad lige være med. Jeg synes, det her det begynder at blive mere en personlighedstest end et Skype-opkald, så jeg bliver lidt bange. Nej, vi skal nok lade være med. Nå, men altså, du kan upload, det er, hvor du laver ting. Altså, og download, det er, hvor du henter ting. Er det ulovligt, det har jeg hørt politiet sige? Nej. Nå, Det er det. godt. Fordi Hvad var det så, der var ulovligt? Men jeg kan vise en video, jeg har lavet. Jeg ser... Prøv at se det klip, jeg lige har sendt til jer. Det er ikke sådan noget, hvor jeg kommer ind på sådan noget, der begynder at flippe helt ud med min computer for virus, og den eksploderer. Nej. Okay, for Nej, jeg hader, når det sker. Ja, det skete i går. Det var irriterende. Altså, nu skulle Der du er ikke en, der lyve. hedder Oliver, han sendte den til os. Ja, det var irriterende, sådan noget... Nubrein eller sådan et eller andet. Ja, fucking irriterende. Det der noget med... Endnu Brein eller sådan noget. Hvad? Det er en 24/7. Kan man så se, hvor mange der har set videoen? Ja. Hvor? Jeg kan kun se, der er 0, der kan lide. Eller... Er der 100? Ja, men der står... Nej, der står lige ved siden af 5 visninger. Der står altså 6 visninger hos mig. Nå, det er fordi, du lige har set. Nå, okay. Og der... I må sende IP'en til alle dem, I har lyst til. Må de gerne det hjem. Ja. Den står nede for neden. Eller Jeppe. Hvad hvis de kommer og smadrer serveren? Er du ikke bange for det?